finde mig. Det skulle vel ikke være det der flare? Jo. Lad være med at have noget. Du har ikke tændt den, vel? Jo, vil du vel. Fuck! Så løber rundt inde i politistationen, selvom du kan finde knækløse. Jeg har rullet på den der, kan jeg have en guide med. Hvad er virus? At du skulle til at hvad? Dø. Nå ja, Michael, du må ikke løbe ned ad trapperne. Okay, jeg er respawnet. Super. Fortæl, hvor du er henne. Tramsted. Det er løgn, løgn, ikke? Hvor er jeg henne? Der er vand foran. Det ligner et andet sted. Hvad kan du se? Det ligner det samme sted. Men hvad? Ja, er det kun vand? Der er ingen øer eller noget? Der er. Ja, men ja, jo, så find byskilt. Hvorhenne? Udkanten af byen. Okay, så. Altså. Er en teddybjørn god? Nej. Kun så står der kajtebær. Jo, der er øl her, hvor jeg er, men ikke lige... Fuck, jeg har så mye røven. Det var da trods, at jeg havde sådan en tæsset. Det går, kommer til at bruge forsøg. Ja. Jeg bare kom ned. Ja, jeg synes også, den trækker over til den ene side. Det gør også, den trækker sådan en lille smule til højre gang. Har du tjekket bilen, eller hvad? Ja, det kigger. Der er ikke noget at se på dækken. Jamen altså, havde du også musen hen over dem? Nej. Og der var en lastbil. Oj! Havde den ikke lige det hele? Ja, prøv at ramme noget. Ah, fuck me. Tre, to, en, og... Det var noget lort, det der! Brugte næsten lige et helt magasin på den. Så jeg får loadet det fucking magasin. Wow! Hvad så? Har den hele, eller? Den mangler batteri. Men den er fucker fyldt op med ting. Er fyldt op med ting? Ja. Godt nok kun sporters, men stadigvæk. Og... damage wheels. Mange af det er fyldt det. Nej. Er det... helvede virus! Øj, virus! Au! Bag dig! Nå, jeg kunne bare høre, at landet kom løvende. Sidste gang var det dig, der kom løvende. Hvad? Rasmus? Ja? Hvad ser du på sporteren? Åh ja! Er det jo kun sporteren? Skulle du lige tjekke, hvad der er for kvalitet i vej, eller hvad? Nå, og så hedder det så væk med den der AK der, eller hvad? Går jeg ud fra, så står du ud og hopper som en kanin. Mange magasiner har du til den? To. Mange ekstra skud har du så til den? Det ved jeg ikke, det skal jeg ikke give hjem. Kan zombie komme igennem dørene? Nej. Altså det vildeste de gør, det er at glitche hjem væk. Jeg havde nemlig to zombier, det jagt til mig. Jeg render lige rundt ved vandkanten, så jeg kan finde en ø eller noget. Yes. Altså, hvis du på et tidspunkt kan høre en meget høj bil komme kørende, ikke? Ja.
Ja, så er det os. Okay. Eller også så er det, det er os. Jeg skulle lige tænke, om der var andre på, nemlig. Jeg kan se stenklip over. Ja.